Ja, så er jeg på vej på kravjagt. Jeg skal over på et revir ved Tissø. Og det er første gang, jeg er på det her revir. Jeg var over og besøge ham, der står på jagten i går. Vi var rundt og kigge, og det kunne godt se ud som om, at der godt kunne skydes lidt kraver derovre. Men det er altid svært, når man er ved et nyt revir. Og så se, hvad der dukker op her, hvor man skal sidde henne. Men nu må vi se, hvordan det går. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Jeg synes altid, det er spændende at komme ud og se nye revir. Og mange gange også, hvis det er sådan et jomfrueligt revir, hvor der kunne være en mulighed for, at kraverne ikke er så mistænksomme, så man kunne få sig en dag med et godt bund. Jeg håber da, at jeg kunne skyde over 20 i dag, men man kan aldrig vide med kraver. Det kan også blive 2. Men vi må se. Ja, hej, så er jeg på gravejagt. Jeg er ude ved Tissø. Det har vist sig, at det var en mega fuser, og jeg taler mega fuser. Jeg har set 7-8 kraver, og jeg har skudt til en, som jeg fik anskudt, og som fløj derudaf. Der er en remisser derude, hvor den måske er faldet ned. Jeg går ud og kigger bagefter, men jeg tvivler meget. Den blev ham bag til, og den røg næsten helt ned på jorden, og så i vinden, så kom den så afsted igen. Men sådan er det. Slip. Nede på det her nye sted, siden før solopgang. Og det her, det er den første krave, der kommer ind. Og jeg er lige ved at opgive og køre hjem. Men nu kan det være, at man prøver lidt igen. Det var dejligt. Altid glad. Bare få en krav, når jeg er ude.